tøj fra 3 Røde Kors butikker her i byen, fremført af danser fra Gøjlerskolens danselinje, akkompagneret af DJ Lila Sky, som står her ved min side. Det man kan gøre nogle gange, det er, når vi selv sige, hvad er det nogle 4 ting, vi bruger fuldstændig unødvendige penge på hver måned. Dem her prøver at lokke. Og så kan jeg måske for det første bruge nogle penge til at gøre noget sjovt for mig selv, og den anden del kan det gå i grunden, og så kan Røde Kors der færdig. Det kunne du også gøre. Girl, you're my chamacacello. Where you go, girl, I'm gonna follow. What you want, girl, just let me know. You can be my chamacacello. Shorty, I'm gonna get ya. You know I'm gonna get ya. You know I'll even let you be my chamacacello. Nisike mula netti na to tichindeseyi. Ipodu na to cheri musugu dincheseyi. Chupulto se hum chestu yadalu mudiseyi. Na mate kadanaka. Men generelt er jeg bare enormt glad for Røde Kors. Jeg ved ikke, der var Røde Kors